Hej og velkommen til den her video. Nu har jeg lavet kaffe, Thomas er ude at handle. Så nu venter vi bare på, at familien kommer på besøg, og jeg er faktisk lige ved at lave popcorn. Jeg vil lige vise jer min bluse. Sanne Ville Family Bluse. Det er økologisk bomuld, og den kan købes på vores webshop. Og hold endelig øje med webshoppen, der kommer løbende nye ting hele tiden, og vi laver logoer og nye logoer, og jeg synes simpelthen, det er sådan noget lækkert stof. I starten var jeg slet ikke klar over, at det er økologisk bomuld, og det gør bare, at jeg selv har lyst til at købe endnu mere af det. Så men I finder linket til vores webshop ved at gå på Google og skrive Sanne Ville Family Merchandise. Eller i slutningen af videoen har Thomas lavet en t-shirt, hvor der står Merchandise, og der trykker I på, så rører jeg direkte på webshoppen i slutningen af alle vores videoer. Så det er meget nemt at gå ind og se, hvad vi har af ting og sager, man kan købe. Nå, nu viser jeg lige, at jeg faktisk er i gang med at lave popcorn. Og vi har lige lukket hunden ud. Så ikke de gør så meget, når vi lige får gæst dem lidt. Mm. Du er dejligt, du vil handle, skal? Det var også lidt. Så dejligt, du vil ordne køkken. Ja, det trængte også til. Og nu er jeg dækket bord med mit Riviera Marchand. Ingen tyngør her. Så går jeg lige ud og ser til popcornene. Mm. Og jeg har lige ladet døren stå åben her, så de selv kan gå ind. Og i vores familie elsker vi jo som sagt popcorn, så... Så putter jeg altid lige sådan noget lidt salt på her. Så smager det ekstra godt. Så sådan her ser vores køkken ud. Jeg har ryddet lidt op for nylig, og jeg har taget den her i brug igen, som vi havde i Osted, hvor vi om morgenen laver sådan en cappuccino til. Det er simpelthen så lækkert. Så. Og Thomas han har handlet lidt, kan I se. Vi skal have kage. Desværre ikke jordbærkage, det havde vi ikke lige lidt. Og chips og dip, det elsker Nadia. Så det bliver en rigtig hyggesøndag. Nadia, Thomas han har også lige købt chips med dip derude og creme fraise, hvis du vil lave dip og chips. Ja, bare spis. Ja, det tager man. Hvorfor griner du? Det er lækkert. Ja, du plejer at elske chips med dip. Synes du, det er sjovt? Hvor er du så sød? Jamen, jeg tror, Vindum blev glad, Thomas. Ja, det kan jeg godt se. Her må du altså sige lidt mere entusiastisk, når Thomas har købt din yndlingschips med dip. Hvad? Ej, hvor lækkert! Ja, det var meget bedre. Det var godt. Der var nu det tilbage. Nu kan vi høre det dig. Nu kan vi høre det. Ja. Nadia, hvad er det, du siger? Det siger, hvad skal I andre have? Hvad er det, du sidder med? Er det ikke en, det her? Nej. Jeg har skåret ud 10 skiver, Nadia. Har du ikke fået morgenmad og frokost hjemmefra? 10, hvor der er 8. Nå, så 8. Så tager du bare 2 skiver. Hvor et er helt fint. Jeg ved. Det er faktisk ikke så meget kage. Nej, du driller mig bare. Hvorfor er det, jeg skal have et stykke i midten? Ja, det er bare for at rave. Ej, det er så gode. Det er bare for at rave, for det er andres kage. Det er bare, den bliver smurt ind i kiks herovre. Nå, så det er mor nok ikke så interesseret. Det gør ikke noget. Nå, det må du gerne. Ja, så kan vi være. Har du fået cola? Zero. Ej, hvem var det, der råber i vinduet? Holly. Det kan jeg godt høre. Hvad laver I herinde? Hygger I? I sidder ikke og siger grimme mor, hvad? Nej, vi har ikke sagt grimme ord. Det har vi ikke. Det var Holly, der sagde nogle mærkelige ord. Ja, Brian. Hej Brian, du er trollehoved. Det er det, hun sagde ikke. Okay. Hej Hatta. Skal jeg hente en is til her? Ja. Er det Brian, I kalder Brico? Ja! Gør han jer for skrækket? Ja, han gjorde også, at jeg fløj. Han kommer! Han gjorde sådan, at jeg fløj. Nå. Wow! Nå, jeg har lige lovet pigerne, at de må få nogle is. Thomas har købt nye is. Jeg tror bare, de skal have den samme, så de ikke uvenner. Det er nok bedst. Det her, det ser godt. Nå, nu kommer jeg lige med isene. Nej, Sofia. Sofia, ikke bøv sådan, ikke? Jeg tror, det er Disney-is. Ej! Kan jeg lige sige tak, Fahme? Jeg tror så det er Disney-is. Åh, mor, i Roblox slog jeg en frut i Roblox. Nej, det er... Jeg er i Roblox. Nå. Holly, prøv at vise mamma, hvad der er med isene. Jeg tror, det er et eller andet Disney. Er det bobler? Hvad hedder den der fisk? Er det bobler? Det bobler. Hvad er det? Det røde bobler. Jamen nej, det ved jeg godt, men jeg tænker på den røde fisk. Hvad er det nu, den hedder?
Vi har set en film med den. Det er en klovnefisk. Eller er det den der Find Nemo? Hedder den ikke Find Nemo? Jo, det tror jeg. Hvordan smager den, Holly? Først med at starte, der siger de, at det skal sige nogle lyde, når man spiser det røde i starten. Banana, mama. Ikke hoppe i sengen, skat. Kan I ikke se at lege stille og roligt? Nej, banana, mama. Det er nogle fjollede piger. Ligesom på TikTok. Banana, mama. Hvad synes I, som smager? Er det god is? Ja. Det var godt. Vil du lave tips med dip? Det kører da godt. Juhu! Juhu! Ej, nej, du lyder som en eller anden ulv. Så kom nu med det. Du er så god til at lave chips med dip. Synes du? Ja, det synes jeg. Og nu skal du holde din fødselsdag på tirsdag, Nadia. Ja. Deep breath. Det er nogle tomme, så funder. Det er ikke meget godt. Nå, Nadia, vil du ikke røbe lidt om, hvad der skal ske på din fødselsdag? Altså, hvad du har tænkt dig at lave mad og kage og... Hvorfor er du så meget tøj på i dag? Jeg synes, den er rigtig sød, den her, men den er ikke varm. Jo, men det var faktisk lidt sjovt, fordi at det var mega koldt i morges og i formiddags. Så det er faktisk første gang, jeg har lange bukser på i meget lang tid. Jamen, jeg synes faktisk, det er rigtig varmt. Kender du ikke min køkken snart? Det var her. Så når man går herop, så er det bare mega varmt. Ja, om jeg er selv lige med at få hedslag. Jeg synes, der er så varmt. Er det der, der er det, der er købt for nu? Ja. Han har taget en af hver. En med 9% fedt og en med 18%. Så kan du selv blande det sammen. Det var pænt af ham. Han kender da din pap, det er der nede i. Hva? Ja, det er meget sjovt, jeg spiser chips med dip. Men det ved jeg, men når det så er det, siger du altid, ej hvor lækker, delicious. Jamen det er også, når det, altså jeg tror også, det er godt, man ikke spiser sådan noget tit, ikke? Jo, jeg tror også, det føder ret meget. Så synes man bare, det er ekstra lækkert. Hvis man laver det en anden søndag, man skal hygge sig, så er det også okay. Er det søndag? Ja, det er det. Det er søndag. Men det er fordi, at man stadig holder ferie, så... Jeg har også rodet rundt i dagene nogle med videoer, og så siger jeg rigtig god mandag, det er tirsdag. Og om jamen efter holde jeg holder ferie så længe, så kan jeg slet ikke få rundt i dagene. Har hun slet ikke været i SFO? Jo, hun har været over et par enkle dage her i ferien. Hun var over 3 timer i tirsdags, og 4-5 timer i torsdags. Men ellers har hun jo været hjemme i 3 uger. Ja. I 3 uger, og så har hun også fri næsten hele den her uge. Altså, Malle og Fia har jo slet ikke været i SFO. Nej, det er rigtigt. Men jeg tror altså næste år. Der tror jeg altså alligevel lige, de kommer over en uge altså, eller to. Lidt, altså, jeg... Det er som om, de keder sig lidt her til sidst, ikke? Jo, altså jeg synes, det er gået super os. Godt med at holde ferie med Holly. Ja. Det er faktisk gået utroligt godt. Jamen, det er der også her. Vi hygger os rigtig meget. Ja. Men jeg synes, 6 uger sommerferie er også en lang ferie for børnene. Jamen Holly, hun holder sådan cirka, jeg tror, når sommerferien er slut, så har hun nok holdt 4 uger. Ja. Men det er også meget sommerferie, det er der jo ikke mange børn, der har. Nej, nej, det er det jo ikke. Ej, det bliver sgu nok næsten 5 uger, fordi hun skal heller ikke over denne uge. Nej. Men altså, Malle ville slet ikke i SFO med sportmyret. Nej, hun skulle være hjemme hele sommerferien. Og de hygger sig også, de har ikke savnet den eller spurgt efter dem. Nej, nej. Men Amalie har også så mange veninder, der skriver hver anden dag, om de kan lege og have legeaftaler. Ja. Så hun ser, altså de ser jo også nogle af deres, hvad kan man sige, klassekammerater. Ja. Stadigvæk. Ja. Og Malle er især den, der har mange legeaftaler hele tiden, ikke? Jo. Så jeg ved heller ikke, om de skal over næste år. Vi tager et år ad gangen, yeah. Og så ser vi. Det kommer også an på, hvor lang tid vi er ude at rejse og sådan noget, ikke? Altså, jeg synes, det er super godt. Altså, jeg tror også, at sidste år, tror jeg, holdt 3 ugers ferie. Og så i år har hun, jeg tror, når sommerferien er slut, så faktisk har hun nok holdt 5-6 uger. Ja. Men vil det være, at den tid kommer heller aldrig igen? Jeg tænker, at hun skal starte skole nu. Man kan ikke bare lige holde fri. Nej, det kan man ikke, når de bliver større, Nadia. Så jeg synes bare, hun skulle have en mega lang sommerferie i år. Det var også dejligt, du havde mulighed for det. Så jeg har slet ikke lyst til at sende hende i... Det kan jeg godt forstå. I SFO. Ej, den dip-pressing ser god ud. Ja. Det er sjovt. Dip bliver altid tykkere end... Det er hvad, den hedder Holiday. Holly, hun blev ret glad for Holiday. Hun siger, den hedder det samme som hende. Ja, det gør den da næsten også. Det var noget, hun havde smagt hjemme hos Simone, så kom hun hjem og sagde, jeg kan godt lide Holly dip. Ja. Så.
Og jeg håber også, at de har været og fjernet det sidste herude til din fødselsdag, så der ser lidt pænere ud, når du skal holde fest her i vores hus. Ja. Jeg glæder mig, og jeg skal jo ikke lave noget. Det jeg ser, jeg lover Nadia, at jeg dækker fødselsbord og pynter op. Sådan noget elsker jeg. Og så handler Nadia selv ind og står for alt maden. Jeg ved ikke engang, hvad vi skal have. Så jeg er ret spændt nu det. Jeg er ret spændt, hvad vi skal have. Vil du røbe noget af, hvad vi skal have til din fødselsdag på tirsdag? Vi skal have 3 retter. Ja. Det var det. Ej. Det er da lækkert. Ja. Vi skal have noget laksechokolade til forret. Ja. Og så laver jeg en... ja, det bliver en mini-buffet her. Ja. Til hovedret, ikke? Kom. Men... Og jeg elsker din lakserolade. Det er det, du laver nytårsaften. Ja. Med sådan noget creme fraiche dressing til, eller... Kurløs dressing og iceberg. Ej, det smager godt. Ja. Altså, forretten er laksesalat. Og hovedretten er hvad? Ja, forretten er lakserolade. Roulade, ja. Med salat og dressing og brød. Og så hovedretten bliver noget mini-buffet. Ja. Og hyggeligt. Med nogle forskellige ting. Det er super lækkert. Og så bliver det noget kage. Ja. Det glæder mig til. Er det ikke fint til at starte med? Jo. Super fint. Jeg glæder mig. Skal jeg hjælpe dig med at bære det ind? Okay.